til Sigmar Back to Nature. Vi vil lave en tarp-serie, hvor vi vil lave 10 forskellige tarp-shelter, hvor vi vil snakke om dem, vi vil vise, hvordan man sætter dem op, og vise, hvad for nogle shelter, der passer bedst til forskellige situationer. Sådan, at man ligesom er fri for telt, hængekøj osv., og man kun kan nøjes med en tarp faktisk, når man er ude. Det er ikke for alle, men måske nogen har lyst til at prøve det. Jeg har ikke gjort det så meget. Martin, han er jo helt skudt i det. Så jeg skal også ud og lære det. Altså, jeg ved selvfølgelig, hvordan man laver de forskellige, og har sovet nogle gange i de forskellige, men der er måske også, måske jeg får en øjenåbner, at det er lovet for mig. Fordelen ved tarp shelter er jo helt klart, at man sparer en del på vægten. Og det er nemmere at sætte op, og det er nemmere at pille ned igen. Så prøv lige at følge med her. Det her, det er sådan lidt et sneak peek. Jeg har været ude i min have i dag sammen med mine børn og lege lidt. Der prøvede jeg for eksempel at sætte, hvad hedder det, der man kalder tarp-telt op med en midterpæl i. Og som I har set i nogle af vores videoer, har Martin lavet noget lignende. Bare med en ridgeline, der holder teltet op. Men prøv lige at se her, hvordan det kunne se ud for eksempel. Jeg undskylder lige vinden, det blæser lidt. I dag har jeg slået et tarptelt op i min have, som jeg har set på vores tidligere turvideoer. At Martin, han har fået lavet sådan et telt, hvor vi har sat med snore og så videre. Og der snakker vi jo nogle gange om det der telt med en pind eller en vandrestav. Og det er simpelthen sådan her, den ser ud, når den er slået op. Jeg tager lige kameraet her, så I kan se. Min tarp, den er meget beskidt. Den har stået ude i over en måned nu. Ikke lige med den her, men en anden måde har den stået på hen i min outdoor hjørne her i min have. Men som I kan se her, så har vi en pæl her i midten. Og det, som Martin snakker om, det tager jo lidt plads, og det gør det jo også. Men altså, der er stadig ikke plads nok til, at man kan ligge herinde. Nu kravler jeg lige herinde. Kan I se her, nu ligger jeg fuld udstrakt herinde. Og der er jo masser af plads. Men lad os lige tage et kig på, hvordan man egentlig sætter sådan en her op. Det her. Sådan her ser det ud, når den er slået ud. Når man skal starte med at sætte den op, så ligger man selvfølgelig fladt ned på jorden, som jeg har gjort her. Så sørger jeg for at have midterlinjen på tarpen i midten. For at komme herhen med kameraet her. Vi prøver at se. Så det er min kameramand med her. Når man så har foldet ud alle hjørner som sådan her, så i stedet for at plukke hjørnerne herud, så plukker man ud her. Og det samme i den anden side, som man kan se. Så folder man det her ind af, fordi man kan lige så godt bruge det indvendigt. Og det samme i den anden side. Så går man ned i hjørnet hernede. Vi lige har kameramanden med herned. Og så i stedet for at plukke hjørnet fast her, så går man ind til nummer 2, finder det, og plukker her i stedet. Og så er det egentlig det. Så er den sådan, det er klar til at komme op. Så finder man en pind. Nu i den her højde her, det er omkring min navlehøjde, men det er jo selvfølgelig forskelligt. Når man finder en pind, så kræver det lige, at man tester det. Man prøver lige af, hvad der passer i den rigtige højde, også alt efter, hvordan man har plukket. Man kan bruge en justerbar vandrestav, hvis man alligevel har den med, så er det vil det være ideelt at bruge det. Men så er det simpelthen bare ind og finde midten her. Og når jeg så siger midten, så mener jeg den her. Det er ikke helt midten. Sådan. Og så står den egentlig op. Som man kan se. Og så tager man åbningen her, tager de flapper her, og dem sidder man bare lige så stille fast her på den pløk her nede bagved. Det vil ikke være så voldsomt. Og det samme her over i den anden side. Sådan. Jeg kan ikke lige binde den fast, det kan jeg ikke til. Fordi den skal bare sætte der, så det skal se lidt fancy ud. Man kan også, hvis man vil her, binde den her videre fast. Nu har jeg selvfølgelig lige en pæl her, man kan binde fast.
Man kan også, hvis man ikke sætter dem her fast, hvis man gør sådan her. Så kan man også vælge at sætte endnu en pæl eller en snor på her, så man får en helt stor åbning. Det bestemmer man selvfølgelig selv. Men ja, det var en mulighed på et taptelt, og det er jo meget simpelt at sætte op. Hvis jeg har nogle spørgsmål, så må I meget gerne skrive eller spørge, hvad man siger. Det her, det var bare en af de tarpvideoer, der vil komme. Der vil komme en hel serie, hvor vi tager dem step by step, ligesom det her. Det her, det var bare lige et sneak peek, og jeg tænkte, jeg var lige ude i haven her sammen med mine børn, så kunne vi lige prøve at se på, hvordan man gjorde det. Men sammen med Martin, hvor han også ligesom får noget mere viden i, hvordan man bygger de her tarpshelter her, fordi det kan han jo godt lide at sove i, så skal vi have kigget på det her i fremtiden. Men det her, det var i hvert fald teltversionen. Så sådan kan det se ud, for eksempel, når man laver et taptelt. Men jeg håber, I vil følge med. De første videoer begynder at komme allerede i løbet af næste uge. Og så vil vi prøve omkring en gang i ugen at komme med en ny tapvideo, hvor man så kan finde måske den, der passer bedst til en, eller bare gerne vil se med, eller bare lære noget nyt. Så jeg håber, I vil se med. Og det vil så komme til at køre over de næste 10 uger, faktisk. Så pas på jer selv derude, til vi ses igen. Hej hej.